Velkommen til jagten på verdens bedste motorlyd i Danmark. Og velkommen til Strøjer-samlingen. Måske jeg lige endnu en gang skal uddybe, hvad det er, vi har gang i her. Vi er jo altså i gang med at finde verdens bedste og mest ikoniske motorlyd i Danmark. Vi har lavet den her videoserie, hvor vi har været ude og afsøge, hvad en afkrog der er inden for de forskellige ikoniske motorlyd. Vi har haft så mange forskellige motorkonfigurationer med som muligt. Og så har vi ellers bare været ude og køre og hørt de her fantastiske motorlyde. Og i dag, der er vi altså kommet til motorkonfigurationen, der hedder 10 cylindre uden turbo. Og hvilken bil er det, man skal tage med, når det kommer til biler med 10 cylindre uden turbo? Jamen det er selvfølgelig den legendariske Porsche Carrera GT. Det har faktisk været ganske svært at finde en 10-cylindret motor uden turbo i det danske land. Og det har det, fordi at jeg synes, at en Audi R8 og en Lamborghini Huracan, jamen det var lidt for nemt. Det var lidt for normalt, så at sige. Og hvad finder man så, hvis det ikke skal være en af dem, når det kommer til 10-cylindre uden turbo? Jamen det kunne jo være den fantastiske Lexus LFA, eller også så kunne det være den her Porsche Carrera GT. Og det forholder sig faktisk tilfældigvis sådan, at vi afholder finalen i jagten på verdens bedste motorlyd lige her hos Strøjer-samlingen. Det bliver et fantastisk arrangement, som kommer til at løbe af stablen søndag den 21. april kl. 1. Her har vi udvalgt 10 biler meget nøje til at være med i finalen på jagten på verdens bedste motorlyd i Danmark. Og tro mig, når jeg siger, at det er altså ikke 10 helt normale biler. Den her Carrera GT, den kommer til at indgå i finalen blandt de 10 biler, men det er altså ikke den mest sjældne eller heller ikke den dyreste bil blandt de 10 biler. Så ja, man kan vist roligt sige, at det bliver et ret vildt arrangement. Porsche Carrera GT, det er som sagt en vanvittig bil. Det er en savnomspunden bil. Det er en legendarisk bil, fuld af detaljer, fuld af historier, både på godt og på ondt. Det er en superbil, som Porsche lavede fra 2004 til 2007 cirka. Den blev kun bygget i 1270 eksemplarer. Det er en bil, der har, som sagt, en 10-cylindret motor. Den er på 5,7 liter, og den yder 612 hestekræfter. Og de her 612 hestekræfter, de er altså først til stede ved 8.000 omdrejninger. Det er som sagt en bil uden turbo, og det er selvfølgelig en bil, der har en motorlyd, der er intet mindre end vanvittig. Fuldstændig vanvittig. Normalt i de her videoer, jamen så er vi jo ude at køre bilerne for ligesom at få den helt rigtige fornemmelse af, hvordan den her bil lyder. Og det kommer ikke til at ske i dag. Og det gør det ikke, fordi at Porsche, altså hovedkontoret, fabrikken Porsche, de har udstedt et kørselsforbud på de her biler. Så vi må simpelthen ikke køre i dem, og det må vi ikke, fordi der er noget galt med bærearmene. Og det skal fikses, før man må køre i dem. Der er simpelthen kørselsforbud på verdensplan. Nå, det var lidt om Carrera GT generelt. Til at fortælle os meget mere om den her specifikke bil, fordi den har en ret vild historie, så har jeg lavet en aftale med the man himself, Jørgen Strøjer. Jeg glæder mig til at høre, hvad han har at fortælle om den her sindssyge bil. Det er jo en fornøjelse, når der kommer sådan en ung, frisk mand. Godt, jamen Jørgen, først og fremmest tak fordi, at vi må komme og besøge dig her. Det her, det er jo en helt vild bil, men det er faktisk også en bil, der har en ret vild historie. Ja.
Kan du ikke fortælle mig, Jørgen, hvad er det, der er så specielt ud over det, at han kan reagere? Det var jo egentlig, jeg blev, hvad skal vi sige, forelagt her for et halvt års tid siden, inden min fødselsdag. Og så siger han, vedkommende, den har faktisk en rigtig, rigtig sjov historie. Og vedkommende, som ejede den, var en vognmand i Tyskland. Han havde 4 afdelinger rundt i Tyskland. Og så for de der 8-10 år siden, så siger han, jeg vil sgu have sådan en Porsche, for det, jeg skal hurtigt frem fra A til B. Ja. Og så køber han den her Porsche. Og inden han så sig til, så har han faktisk på 2 år kørt 140.000 km i den. Og han var nu lidt utilfreds med sæderne, de skulle ikke være sæt i, når jeg skal sætte så længe. Så ud med sæderne, sagde han, og rettet, de er lidt kraftige, så jeg vil godt have lidt mindre ret i. Så rettet og sæderne, de har kun kørt 1.000 km. Der er 16 service eftersyn for hver, der nu skal være service. Ja. Og ved 170.000 km, der valgte man så at skifte motoren ud af en eller anden årsag. Så der er forholdsvis en ny motor ind. Men bilen står i sin originalitet. Den er på foliet her, så man ikke får stenslag på den. Men ellers så er det den originale farve, den har aldrig været malet. Og både motorrum og det hele, det ligner jo faktisk en ny bil indvendig. Så. Og den har jo både et godt og et dårligt rygte. Altså, den her er jo den der Widowmaker. Mm. Og det var jo for, på grund af Paul Walker selvfølgelig, som blev så jældig til den. Ja. Nu skal det så siges, hvis det skal ret, skal være ret, har kørt altså ikke selv bilen. Og jeg har også ladet mig høre, at man skal faktisk ikke låne sådan en bil ud. For den er så kraftig i motoren, at selv den mindste smule gas i en kurve, så kører den simpelthen rundt. Ja. Og det var måske det, der er sket for dem. Ja. Og det, der er sket for mange andre, der er jo desværre rigtig, rigtig mange mennesker, der er for ulykket i de her biler. Med både med døden til udgang. Mm. Og der blev kun nævnt de der omkring 1.200 stykker. Og hvor mange der er tilbage, det ved jeg ikke. Men der er gået mange til i hvert fald. Men, ja. Det er nok Porsches mest sexede bil, i hvert fald på det tidspunkt. Der er kommet mange nye til siden, men det er ligesom det her, det er ikonet over alle. Og den var jo faktisk beregnet til at skulle køre på Le Mans eller på racerløb. Og en eller anden årsag blev den diskvalificeret, eller i hvert fald ikke blev anvendt til det. Og så er de så sælger den til private. Og det tror jeg måske, de har lidt fortrudt for det. Der har som sagt været rigtig, rigtig mange ulykker med de her biler. Det er jo en bil, som du siger. Måske den mest sexede Porsche. Der er jo så mange vilde detaljer ved den her bil, blandt andet. Altså den ikoniske trægearknop, ja, og så videre. Træknop, ja. Og Walter Røhle, som var jo den kendte racerkører, ja, har jo faktisk selv skrevet sit navn på instrumentbrættet. Ja. Og det synes jeg er ret sjovt. Og som sagt, 208.000 er selvfølgelig rigtig, rigtig mange kilometer. Men da jeg ikke skal ud og køre i bilen, så synes jeg faktisk, den er lidt sjov ved, den har, ja, de ja, der kilometertal. Ja, ja. Og som sagt, der er jo rå, og den er hård, ja, og der er ikke nogen service i den. Altså, det er jo ikke en, du kører søndagstur, nej, i. Nej. Det er jo lavt til race, og det er jo som sagt også nok derfor, den har den der rå. Ja. Og koblingen, der skal nu være lidt af en mand, for du skal, ja, ja, simpelthen søge pige ind til at køre den her, for det kobling er enormt hård i den. Ja. Og nu ved jeg ikke, om du har fået lov at køre i den, men så kunne du da få lov at lige køre en lille tur i den. Jamen ikke endnu, og, ja, og det er så faktisk også en ting, som jeg lige snakkede med Søren, dine kollegaer, om her. Ja. At der er jo det her kørselsforbud på den her bil. Ja. Og hvad foregår der? Ved du noget om det? Ja, jo? Det ved jeg godt, for jeg hørte det jo det samme, som du sikkert har hørt. Ja. Og det er jo faktisk en af disse biler her, der har haft et uheld med en bærearm, ja, der er brækket. Okay. Og det har så altså kommet selv med bilerne til 12 år gammel, at Porsche kalder alle bilerne ind til at få de her bærearme fornyet i en kraftig udgave. Men de kan simpelthen ikke nå at lave dem så hurtigt som. Altså, vi er på listen til at blive kaldt ind, okay, og på den. Så jeg tror ikke, vi skal udkøre stærkt i den, men for det, du lister ind, det tror jeg ikke, at der sker så meget med. Nej. Men lyden og køreindskaberne, og bare sidde i den, altså, så tror jeg, du har fået dagens oplevelse, ja, og det er vel det, der er meningen med det. Og det er lige præcis det, som vi er her for at snakke om i dag. Det her, det er jo den her jagt på verdens bedste motorlyd. Det ved jeg ikke, om du er klar over, Jørgen, men det er derfor, at vi har den her bil med. Okay. Fordi at blandt de 10-cylindrede motorer, ja, nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad du synes, men der må man jo sige, at det her, det er nok en af de vildeste motorlyder, ja, du kan finde. Og det har vel også lidt at gøre med, når man laver sådan en, hvad skal vi sige, høj performance bil, mm-hmm, så vil man også gerne have lyden. For det er vi menneskers, et er lyd, og et andet er udseende, og det tredje eller bedre er køreegenskaberne. Der er mange måder at måle det på, ja, men en af de ting, jeg i hvert fald kan se her i vores udstilling, når folk hører lyden, enten af en Ferrari, eller en Porsche, eller nu har jeg en gammel Alfa Romeo stående her, ja, så går folk fuldstændig i skoma. Ja, ja. Og jeg må sige, jeg er lidt med mod over at høre, at el, det bliver nok fremtiden. Ja. For jeg synes, vi, i hvert fald især vi drenge og vi unge mennesker, som vi er, den der med motorlyden, det er jo det, vi har levet ånden for. Det er jo det, der har solgt masser af biler på grund af lyden. Ja. Så altså, det bliver sgu lidt trist med de her elbiler fremtiden. Det må man sige. Vi kan ikke gå imod udviklingen, og sådan er det jo.
men så bliver de her måske endnu mere eftertragtet, ja. som sagt. Ja. Og så en sidste ting, jeg vil godt tænke mig at høre. Nu sagde du, det er cirka et halvt år siden, du har fået den. Ja. Er det en bil, du har let efter længe, eller var det fordi, du fik en tilbud? Eller hvordan kan det være, at du fik en Carrera GT i din fine samling? Jeg havde fået en i forvejen. Okay. Og den, jeg har fået i forvejen, har faktisk haft en alvorlig skade, og det vidste jeg godt. Og da jeg så kort tid efter har haft den på 8.000 km, så gik benzinpumpen. Ja. Pumperne, der er to. Nå, sim, så må vi lige have sådan et par nye pumper i. Det er bare ikke lige. Bilen burde skilt der her på midten i to halvdele, ud til siden med den. Og så burde det hele taget ud, og så kommer vi ind her bag ved sæderne. Der sætter tanken. Og så ringer man til selvfølgelig Porsche, man godt lige vil have sådan to nye pumper. Men det kan det desværre ikke få, siger de. Du skal lige have hele tanken. Den koster 150.000. Og så har jeg jo en frisk mekaniker, som så lige siger, ved du hvad, Strøger, det finder vi lige ud af. Jeg tror dem lige, der er jo selvfølgelig et låg ind i tanken. Og det er dog de dårligste punkter, jeg har set. Og han finder så nogle rigtig gode pumper, der sidder inde i tanken. Ja. Og det er jo normalt. Skruer vi hele bilen, men det var en hel uge at skille den af og samle den. Den her bil får vi skilt af, og i det øjeblik, vi skiller den af, kan man se, at den har rigtig blødt. Både i fronten og i bagenden okay. Totalt været smasket. Og det var altså ikke lavet optimalt. Nej. Og du vil så have en bil, som ikke er optimal, og en skøn dag, hvis vi skal sælge den, så er det jo sådan noget, folk de ser på. Og den afhænder jeg så, og så har jeg sådan været lidt på udkig, og pludselig så dukker den her så op. Ja. Og historien, ja, nogen siger, hvorfor du har en bil, der er gået som mig. Ja, men jeg skal ikke køre mere i bilen, som sagt. Nej. Den står her i vores udstilling, ja. Og at du får lov at køre en bil, det, eller køre en tur i den, det er de få, så det er jo udelukkende på grund af dit udseende, at du får lov til at køre i den. Ja, tak. Jamen, det er fantastisk, og jeg synes jo bare, det er fedt at have. Måske den kan reagere til med flest kilometer på tælleren. Ja, og jeg har servicebordene, og jeg har ringet til firmaet, og manden siger, at det er fuldstændig korrekt. Jeg har serviceret sammen med biler, og det er jo et Stuttgart, eller hvor de hører hjemme. Ja. Og alle mærkerne er i bog, og så siger jeg til dem, at jeg kan se den. Ja, vi skiftede motoren, for vi synes, at den begyndte at ikke måske blive helt så frisk mere, og så ønsker jeg velkommen, for den skulle stadigvæk køre jo. Jamen Jørgen, tak fordi at vi kom og besøgte dig, og tak for snakken og den fantastiske historie om den her fede bil. Jamen tak for det, du kom, og jeg håber, du kan beskrive en pæn historie, for det har du fortjent, synes ja, jeg. Ja, selvfølgelig. Porsche, selvfølgelig. Der er GT, selvfølgelig. Det er ikke hver dag, men de ser dem på vejen. Nej. Det var Jørgen Strøger, og det var vanvittigt sjovt at høre om, hvor sindssygt mærkelig og vild en historie den her bil den har. Altså, det må simpelthen være den Porsche Carrera GT i verden, der har flest kilometer på tælleren. Nå, nu skal vi altså til en anden ting. En ting, som den her videoserie jo handler om, nemlig motorlyden fra de 10 cylindre. Det bliver altså kun en motorlyd uden belastning, men mon ikke det nok skal lyde helt ok alligevel. Lad os se på det. Altså, det er splinter nyt ret. Helt nye sæder. Nå, vi prøver. Hold da op. Ja, altså, jeg kan da godt se, at man skal ikke have den bredeste rumpe for at sidde her. Ej, hvor er det længere. Altså, nå, frigear. Vi prøver. Håndbremsen er trukket. Ja, det er sådan lidt nøjende her. Prøv lige at tjekke det. Det er da gåsehud, det der. Nej. Au, min arm. Ja. Nu er det ærgerligt, at vi ikke må køre i den her bil, men jeg synes nu altså, på trods af det, at det er en værdig
repræsentant for de tisylindrede motorer uden turbo. Er det vinderen? Ja, det er jo sådan set ikke op til mig at vurdere. Det bliver jo altså som sagt kåret her på Strøjsamlingen søndag den 21. april kl. 1. Og her har du altså mulighed for at både se og høre den her vanvittige Porsche Carrera GT. Det her, det er et hak krydset af på min bucket list over biler. Og jeg håber, at du har lyst til at komme og opleve den her bil til finalen i jagten på verdens bedste motorlyd. Og jeg håber også, at du har lyst til at trykke på abonner-knappen lige hernede under. Du må også gerne give videoen et like, fordi så kan vi altså blive ved med at lave videoer som det her til dig. Tak fordi, at du så med.